Her har jeg så skrevet 3 forskellige eksempler op, som jeg så vil udregne ved hjælp af diskriminantformlen. Og den første, hvis vi prøver at sætte de her tal ind i diskriminantformlen, så er det jo d lige med minus b, så det er altså minus 40. Her er det vigtigt, at man husker parentesen. Og det skal man jo så sige minus 4 gange AC, så det må så være 4 gange 16 gange 26. Og dermed kan jeg finde ud af, at d er lige med minus 64, så derfor har ligningen ingen løsning. Det var så den første ligning. Hvis vi går ned til den anden, som vi har her, så hvis vi prøver den og sætte den ind i diskriminantformlen, så er det jo igen d lige med minus b, og det er altså det samme, som vi havde før. Og så skriver vi så det ind, og det er igen d her minus 40 minus 4 gange 16 gange 26. D lige med 0. Og derfor har ligningen altså en løsning, nemlig x lige med minus 40. Sådan. Husk at sætte parentesen, for ellers får vi nemlig et andet resultat, end vi egentlig ville have fået. Minus 40 over 2 gange 16. Og det er altså det samme som x lige med 5/4, eller x lige med 1,25. Så er den altså udregnet. Ligningen havde altså en løsning, og det var 1,25. Nu går vi så ned til den her. Og der gør vi igen det samme, sætter den en diskriminantformel, x eller d lige med minus 40 minus 4 gange 16 gange 24. Og her kan vi se, at der er en lille regnefejl, eller en tastfejl, så der skal selvfølgelig stå 25 der. Og så er det så 24 hernede, hvis vi er hernede lige nu. Og det må så være, da 64 er over 0, så har ligningen altså to løsninger, nemlig x lige med minus 40 plus minus kvadratrod af vores resultat, som altså var 64. Det kan jeg selvfølgelig skrive her. Det er lige med 64. Ja, så har vi så den her, og det er så over 2 gange 16 igen. Og hermed får vi altså x lige med minus 40, minus 40 faktisk, minus 40, plus minus kvadratroden af 64, som vi så fandt ud af var 8, og igen over 2 gange 16, 2 gange 16, det var lige med 32. Så kan vi så sige x lige med 48, hvad bliver den første? Altså minus 40 plus, vi starter med at sige plus 8, så giver den altså 48 over 32. V, som står for eller, 32 over 32. Og det giver altså x lige med 1,5 eller x lige med 1. Så har vi altså løst 3 forskellige ligninger og vist, hvordan det bliver.